af Jørgen Jensen og Lis i 17 langvarige tørke betyder, at vi stort set slipper for at blive stukket af blodtørstige myg. Myggen er meget afhængig af, at der er våde områder eller bytter, der bliver fyldt op med vand i løbet af sommeren, så æggene kan klække og larverne udvikle sig til stikkende myg. Det samme er tilfældet med klægen, som vi ofte fejlagtigt kalder for hestebremse. Dem er der også betydeligt færre af i år. De behøver nemlig også fugt, så æggene kan klækkes og larverne udvikles. Læs også, vandløb og søer er tørret ud, hjælp havens dyr, inden de dør af tørst, men vi skal nyde det, for det varer ikke ved. Det siger biolog og naturformidler Michael Stotze fra Bornholm. Myg og klæg lægger stadig æg, når de kan finde fugtige steder. Æggene klækker så bare først, når der kommer regn og fugt igen, så larverne kan leve, siger Michael Stotze. Og fugten skal nok komme. En tør og varm sommer som i år betyder nemlig, at havet omkring os bliver godt lunt, og det giver ofte både tordenbyger og regn, når vi når frem til august. Dermed er der skabt gode betingelserne for myggelarver igen. Det betyder så til gengæld store mængder myg i september, så man kan sige, at pinen bare er udsat, siger Michael Stotze. Læs også, ups. Forskere pillede ved sommerfugleskener og ændrede vingerne, mens myg og klæg altså har det hårdt lige nu, så trives dagsommerfuglens larver rigtig godt i sol og varme, og derfor ser vi rigtig mange sommerfugle i år. Når det er varmt, vokser de hurtigt og slipper fra sygdomme. Blandt andet myldrer lavenelerne af hvide kål sommerfugle. Og der er sommerfugle som blåfugl, ildfugl, kejserkåben og iris i store mængder, siger Michael Stotze. Sommerfuglen har dog også snart brug for lidt vand fra oven, for ellers visner planterne, og sommerfuglene vil mangle steder at lægge æg.